Alex, velkommen tilbage til Mimos Clan-serveren. Jeg har spillet lidt herinde, siden vi var her sidst. I kan huske, vi endte her i starten af det første afsnit. Og jeg har gjort lidt mere her. Vi satte en dør i og satte ting ind derinde. Så har jeg plantet noget mad her, sådan så vi kan få noget mere mad efterhånden, som vi går rundt og arbejder her i nærheden. Jeg har slet ikke fået styr på det her endnu, fordi jeg spiser kun vegetables, så de andre de er på vej ned. Men det må komme sådan lidt efterhånden. Så jeg har bare lige sat det her op hurtigt, så har jeg sat nogle af dem her op igen. Bare sådan, så vi har sådan en passiv indkomst af, af mad og pinde og træ og sådan noget. Så har jeg herinde, har jeg gjort lidt flere ting også. Jeg har fået sat min waystone op, som vi så sidste gang. Så har jeg lavet et enchantment setup. Jeg fandt jo en masse bøger i nogle villages herude at besøge, og så er jeg i gang med at skal enchante nogle ting. Den her har jeg enchantet, og den der. Det var det, vi lavede sidste gang sammen. Den her har jeg fundet i en kiste. Så har jeg combinet nogle bure, jeg har fundet til den her. Og ellers så har jeg bare... Jeg har fået lavet min Meekreep her. Han er nem nok at lave, når vi har diamanter og guld. Og en almindelig kiste her i midten. Og så er jeg gået i gang med at lave nogle af de første maskiner her. Så vi har en simple alloy smelter og en simple sag mill. Og der er jeg i gang med at lave nogle af de her clippings og trimmings, fordi dem skal vi have brug til at lave det her orange green dye, som vi skal bruge til at lave det her organic green dye. Fordi for at lave dem her industrial machine chassis, der skal vi lave de almindelige machine chassis, som I kan huske med Grains of Affinity. Og så skal vi have det her industrial power coating, som er det her lapis og quartz, og så det der organic green dye, jeg er i gang med. Og så det her, hvordan laver vi det? Det er pulveriseret kul og så slime. Jeg har godt nok ikke ret meget slime, men jeg kan også bruge æg. Så fik jeg Meekreep til at grave ned hernede til. Fordi at vi skulle ned og have nogle ressourcer, jeg skulle have fat i nogle ting. Jeg har det samme skrald Iron Armor som sidste gang, men det er næsten slidt op. Fordi jeg har kævet lidt, jeg har været nede i den der roguelike dungeon og hentet den creeper spawner. Det står et tredje lignende creeper. Det her er en Enderman spawner. Den er lige nedenunder, den er nem nok at skaffe. Så tag en Skeleton spawner. Og så var jeg i Nether for at hente nogle Nether Quartz, og så fandt jeg en Blaze Spawner. Så nu har vi nogle af dem. Dem skal vi bare sætte op. Men jeg har været i gang hernede, og I kan nok huske, at når vi gør det her, så kan vi lave popcorn. Og de der Infinity Halløjse, vi skal bruge for at lave nogle af de her Ender-maskiner, det er jo lavet om i den her pack her. Så når vi gør det her, så begynder vi at lave popcorn. Og så kan I nok huske, så begynder det at poppe. Og så får vi det her Infinity Halløjse. Nu kan vi høre her om, så begynder det at poppe. Og så får vi dem her, Grains of Infinity. Så jeg vil bare lige vise jer, hvor langt jeg er kommet. Jeg har gjort en masse af de her ting off-cam, fordi vi gjorde det i den første serie, jeg lavede herinde fra. Og så har jeg bare sat nogle ting op her, hvad vi har for tiden. Vi har ikke så meget, men det må komme lidt ad gangen. Så jeg vil bare fortsætte lidt. Nu skal jeg bruge noget af det her clippings and trimmings, og så skal vi bruge noget af... det her, fordi vi skulle jo lave, vi skal lave dem her, og der skal vi bruge det her, så hvis vi nu laver to af dem om, sådan, og så skulle vi have nogle stone wheels, var det ikke sådan, sådan der, og så, hvad er det derinde, nå, det er dem der er jern, iron nugget, okay, jeg tror bare, jeg crafter lidt videre, og så er vi tilbage lige om lidt. Så har jeg endelig fået lavet nogle af de her ting. Den her, en almindelig alloy smelter. Yes, baby. Så kan vi tage den der ned, fordi den er alt for langsom. Så kan vi sætte den her op. Den skal så have en, jeg har lavet sådan en almindelig capacitor-tingling. Og hvad var det, den var i gang med at lave? Den var i gang med at lave... Og det er sikkert inde i den gamle her. Ja, de er herinde i. Så den var i gang med at lave de her. Vi er simpelthen i gang med at opgradere de her. Så vi får nogle industrial machine chassis, så vi kan lave de bedre maskiner. Så skal vi også have opgraderet min sag mill herover. Og ja, det er bare de der ting. Vi gjorde det sidste gang, så... den her, den skal nok have strøm for at blive færdig. Jeg har sat en helt almindelig basic capacitor bank op her. Og så har jeg lavet to af de her coal generators, som så bare har fået lidt kul, og så står de bare og genererer noget strøm og smider den i den der. Og så har jeg lavet de mindste ledninger herom tilbage på. Så har jeg lavet nogle af de her tree flug extractors, som har stået og hævet latex ud af nogle træbjælker her.
Det skal jeg så putte over den her tank, men jeg har ikke kunne lave de der fluid pipes endnu, fordi jeg skulle bruge de her maskiner, jeg er i gang med at opgradere. Så lad os lige sætte den her, så den kan få lov til at blive færdig, fordi der var i gang med en opskrift, altså, så får den strøm, og så kan den få lov til at blive færdig. Og nu er den der færdig med de der er bedre, det er jo fantastisk. Kan vi så lave min sack med? Hvad mangler vi? Vi mangler en piston, det har jeg. Jeg har lavet nogle pistons. Sådan. Okay, kan jeg så opgradere min sack med? Pretty please. Yes. En almindelig sack med. Hvad laver den her lige nu? Den er i gang med crushed eller noget. Fint, væk med den. Sæt den der ind, og så skal vi have noget kul der ind i, fordi jeg skulle bruge noget crushed coal til et eller andet, jeg kan huske. Så det smider vi derind i, boop, og så skal du have den sidste capacitor derovre. Og så går det i gang med at knuse kul her. Fedt. Og så kan vi smide lidt flint ind i, fordi så går det hurtigere, eller det går ikke hurtigere, men så får du oftere et sideprodukt her, et byproduct. Jeg ved ikke, hvad det er, se, sulfur for eksempel, så... Men ja, det får bare lov til at stå, så kan vi komme lidt videre. Jeg skal have lavet nogle fluid conduits. Fluid conduits. CUND. Sådan. Den der. Og der skal vi nemlig have quite clear glass, som er glas, der er kørt igennem den her. Okay, så jeg har lavet noget glas her. Hvis nu bare tager 32 og smider ind i, så skal vi lige sige... jeg kan ikke huske, om den skal smelte, eller om den skal... Quite clear glass. Okay, sådan. Så skal vi nemlig bruge det her. Kom så. Hurry. Boop. Sådan. Okay, godt. Det går ikke i stykker. Her. Hallo. Sådan. Og så kan vi lave... Så mangler vi det her conduit binder. Det har jeg også lavet noget af. Det var der. Sådan. Yes. Nice. Fordi så burde vi nemlig kunne tage det her... og sæt herned i, som I nok kan huske. Insert, og så skal vi extract for dem her. Extract, og så får vi simpelthen vores første liquid plastic her. Så ryger det her ind i, I kan se her. Den er allerede fyldt, og de her, de fortsætter bare, fordi her nedenunder, der har jeg sat sådan en af de her mechanical users op, hvor jeg bare har smidt sten ind i. Og så står de og arbejder på det, og så får vi liquid plastic. Det skal vi så lave om i den der liquid plastic. Prøv lige at vente, kan jeg ikke gøre sådan her, og så sige U på det der. Der skal vi bruge en fluid transporter, nej. Fluid tank, jeg kan lave det om til et eller andet. Jeg skal bruge plastik. Det her skal vi lave om. Tiny dryer, der skal være en latex processing unit. Latex processing unit. Den her. Okay, iron gear machine. Det er bare... Det er nemt nok at lave. Den laver jeg. Så er den lavet. Latex processing unit. Jeg lavede noget mere strøm. Jeg vil lige sætte den til. Så har den strøm. Den skal have vand. Det havde jeg glemt. Okay, så skal vi nok tage den der væk. Og så sætte den på herovre. Fordi jeg er ret sikker på, at den skal have... Det går ikke derinde i. Hvorfor gør det ikke det? Fordi der allerede er noget i kablet. Hvis nu gør sådan her, og så vil jeg extract fra den her. Hallo? Extract. Og så insert. Så ryger det her ind i. Og så skal vi have vand. Havde jeg ikke det i min taske? Sådan. Kan jeg så bare højreklik derpå? Ja, så går den i gang. Men den har allerede brugt mit vand. Så jeg skal lave... Nu skal jeg lave en akku accumulator. Den her. Iron gear glass device frame. Det er bare glas og kover og... nej, den der. Hvad er det her? Redstone. Det kan vi godt. Så laver vi lige sådan en, så laver vi en infinite water source her et eller andet sted, fordi vi får brug for det. Så hvad med den her? Den er færdig. Så kan vi godt tage den ned. Den skal vi ikke bruge længere. Det går stille og roligt fremad. Det er jeg rigtig glad for. Så jeg fortsætter bare. Nå, lad os se, om vi kan få sat den her til. Vi skal have vand der og der. Så kan vi lige fylde dem her op igen, så vi skal løbe ned til søen. Så fik jeg lavet en aqueous accumulator. Og den begynder at fylde op med vand. Excellent. Så skal vi have fluids tingling der. Og der. Og så burde den, hvis vi siger fluids, insert. Og så skal vi sige fluid extract fra den her. Always active. Okay. Ja, nu kan jeg ikke komme forbi her. Nej. Sådan. fluid latex. Det er den der maskine herovre. Aha. Nu begynder den at lave tiny dry rubber. Og det er jo det, vi skal bruge til at lave... plastik. Så hvis vi tager det og laver 9 af dem. Bu.
Og så vi går herom. Jeg har ikke lavet en ordentlig ovn endnu, men det kommer til. Jeg har mange af de ting, jeg har minet, jeg har herover. Der har en masse af de her ores og sådan noget. Der har jeg bare smeltet dem normalt her. Vi er ikke begyndt at overdoble endnu, men det gør vi snart. Og så smider vi det bare herind i og koger det, og så får vi plastik. Og med plastik kan vi lave mob, entanglement, det her. Imprisonment tool. Så vi kan samle mobs op og duplikere dem, hvis vi skal gøre det på et tidspunkt. Men vi skal også lave en mob crusher. Den her. Boop. Der skal vi nemlig også bruge plastik. Og så kan vi... jeg har ikke fundet en Seed of Evil endnu. Så det skal vi bruge, sådan så vi kan lave de her... Så vi kan lave de her om til de der refurbished mob spawners. Så det må komme lidt ad gangen. Jeg fortsætter bare, jeg vil bare lige vise jer små skridt undervejs, at det går stille og roligt fremad. Og det her er jo ikke kompliceret overhovedet, og vi skal heller ikke bo her. Som jeg sagde sidste gang, så flytter vi ud. Vi flytter ind derover senere. Men for nu, så bor vi lige her, indtil vi får sådan det mest basale op at stå, og så kan vi flytte bagefter. Okay, for vi kan komme videre med det her, vi er i gang med, så bliver vi nødt til at skaffe en, en drop of evil. Og for at få en drop of evil, det skal vi have fra en wither skeleton. Så hvis vi lige starter med at gå ind og se, om vi kan finde en wither skeleton. Jeg ved godt, at jeg kan night vision, så det bliver en lille smule mørkt inde i nether. Jeg bare sætter nether portal op herover. Og så har jeg taget mit pet frem igen dernede. Min lille får, fordi han gør nemlig, at jeg kan falde uden at slå mig som en lus. Og der var et fortress her eller andet, så der er et fortress lige dernede. Jeg plejer lige at teste det her, fordi jeg stoler ikke helt på, at det bare fungerer. Så hvis vi lige går herop og hopper ud. Ja, se, så tog vi fall damage. Jeg så ikke engang, vi tog fall damage. Vi burde ikke tage fall damage. Det gør vi heller ikke. Lad os prøve. Det gør vi ikke. Nice. Fordi vi har ham her, Sheephead. Han er rar. Det var der, blazespawneren var. Så det var bare der, vi var oppe og hente den. Men nu skal vi finde... den der skal vi bruge lige nu. Nu skal vi finde en wither skeleton et eller andet sted herinde. Hvad er du? Du er en lille ko. Okay. Der kunne man ikke komme ned. Lad mig se. Jeg har 6 pile, så vi kan ikke gå i gang med en stor kamp. Hvad er det her? Yellow terracotta. Jeg tror, der har været andre her i det her fortress. Det ser ud som om, der har været andre, fordi det der yellow terracotta, det var her ikke sidste gang. Det er så sådan, når du spiller på en multiplayer-server, så er der selvfølgelig andre, der kommer ind og gør ting. De der blazes er vi lige glade med. Den der var ikke kommet. Ja, okay, jeg skal nok gå. Jeg har også fået lavet en af de allervigtigste ting, synes jeg, herinde. Det har jeg fået lavet den her gluttony charm her. Den der, som er meget nem at lave. Det er bare et æble med guld rundt om, og så de her ting her. Og det gør, at vi spiser lynhurtigt, som I kan huske. Og det er simpelthen super vigtigt. Men jeg vil lige se, om jeg kan finde et wither skeleton. Og så kan vi komme tilbage, fordi så kan vi nemlig spawne nogle af dem. Og få lige så mange af dem, vi gerne vil have. Og jeg kan ikke se noget som helst. Det ved jeg jo godt, at I ikke kan. Det beklager jeg altså rigtig meget. Men jeg har ikke mulighed for night vision og sådan noget endnu. Så jeg leder bare efter en wither skelly, og så kommer jeg tilbage. Hallo, wither skelly. Hjælp. Nej, kom ind i min pose, okay? Au. Fik vi ham? Der var også en blæs derop. Wither skeleton, fedt. Hjem. Kom så. Spis. Godt. Nu har vi den her. Så skal vi så lave den her mob duplicator. Så kan vi nemlig duplikere alle de mobs, vi skal bruge. Og der skal vi prøve at have emerald og magma cream. Det er slime og blaze. Jeg tror, jeg har... Hvor mange slime har jeg tilbage? Jeg har 2. Jeg tror ikke, jeg har noget blaze powder overhovedet. Så må jeg tilbage derind og slå en blaze ihjel. Fordi jeg har 1 blaze powder. Ja, det duer ikke. Okay, men nu fik vi ham her. Det er super godt. I stedet for at løbe ind i nether, så har vi jo en blaze spawner her. Vi skal nok ikke sætte den der. Hvis nu sætter den her. Okay. Så burde vi kunne... vi skal bare lige have et par stykker til at spawne. Det kan være, vi lige skal slukke den der. De skal kun have light level 12 eller mindre, og der er rigeligt derovre til, at de kan spawne. Så vi skal bare lige have dem til at samarbejde. Kom så her, blæsig, blæsig, blæsig. Lige snart de spawner, så skal jeg samle den her op. Fordi jeg vil ikke have, at der spawner flere. Så den drejer hurtigere og hurtigere rundt, når den kører allerhurtigst, så spawner de. Og så holder
Og så begynder den at dreje langsomt rundt. Så nu samler vi den der op. Så skal vi have den i pose. Okay, det kan godt være, det var dumt. Og wow. Hvad kom der? Der er 6 på en gang. Okay, og jeg har 6 pile, så... Og de skyder... Åh, fik jeg? Jeg tror, jeg fik en af dem. Ja, nice. Det har hjulpet at opgradere den her bue her. Nu har vi også en skeletspawner i lommen, så hvis jeg kommer til at løbe helt tør på pile, som jeg har gjort lige nu, så... Au! Det skinner nok ham herinde. Dø! Dø! Sådan. Okay. Jeg skal lige sætte noget lys, så vi kan se, hvad vi laver. Åh, oh, okay. Hvor mange fik vi? Vi fik én. Hvad kan vi bruge den til? Som den er nu, så står der Decorative Blaze Spawner Statue. Og her er der en Sound Blaze Spawner. Så kan vi få den til at sige lyde. Og så kan vi opgradere den en gang til med ting fra The End. Og så kan vi få en Functional Blaze Spawner Statue. Og så kan vi få en Muted Blaze Spawner Statue. Som åbenbart giver de her ting. Okay, cool. Så den her, hvad hedder det, statues mod der med, den kan du rent faktisk bruge til noget andet end bare pynt. Du kan rent faktisk få ting fra den. Det er rigtig fedt. Lad os lige gå herop igen. Så kan vi lave, så skal vi have to af dem her. Så skal vi lave den der om til dem. Der. To af dem. Og så skulle vi lave de andre ting der. Nu har vi de to. Nether Ward mener jeg, for jeg har to. Vi bliver nok lige nødt til at lave en mini Nether Ward farm herude. Bare gør det her. Up, ned med dig. Og sådan. Og så kan vi prutte på den. Så kan vi lige få nogle kartofler imens. Så kan vi også spise nogle af dem, det gør ikke noget. Og så vokser de op. Fordi jeg står her og prutter. Det er jo altid dejligt. Kom så. Kom så, lille ven. Vi kan lige hente dem her. Vi skal have fundet på noget bedre mad, fordi det her, det duer ikke. Kom så. Hvordan går det egentlig med den her? Er de færdige? De er færdige. Nice. Okay. Så har vi den der, og vi havde de andre ting. Det der har vi lavet. Plastik har vi skaffet, og emeralds og redstone, det har jeg også. Så den laver jeg lige, så vi ser, om vi kan finde sted at sætte den. Okay, så fik vi lavet de der ting. Vi skal lige have det her batteri med. Der er nemlig strøm i, og så må de her maskiner her, de løber nok tør for strøm nu. Jeg er gang med at lave noget dark steel, og jeg vil pulverize noget iron. Og se, fordi vi har flint i, så får vi alle mulige andre ting også. Så det er rigtig fedt. Det her jern her, det kan vi bare lige smide derind i. Sådan, det er ligegyldigt, hvilken maskine, der koger det. Så skal vi lige herned, og så skal vi prøve at sætte... skal vi prøve at sætte den her Wither Skeleton tingeling op. Der, de skal have det mørkt for at spawne. De er ligesom almindelige mobs. De skal have light level 7 eller mindre. Så, men nu har jeg har lavet en maskine, der kan spawne dem. Og vi bliver nok nødt til at lave en indhegning. Så hvis vi siger... lad os lige lukke der. 1, 2, 3, 4, 5. Det der er det midten. 6, 7, 8, 9. Så gør vi sådan her. Nej, det er faktisk ikke nødvendigt. Så hvis nu gør det herop, fordi de er jo tre blokke høje. Okay. Så siger vi 1, 2, 3, 4, 5. Det der, det er midten. 6, 7, 8, 9. Og så skal vi hen her. Sådan der. Og så burde de kunne spawne herinde nemlig. Og se, det der, det var midten. Sådan, ja. Så skal vi stille, maskinen her. Mob duplicator. Og, det var ikke det, jeg ville. Så skal vi have... Jeg skal nok lige have et håndtag på den. Så jeg kan slukke for den igen. Så skal vi have strøm for den her. Så får den strøm. Den skal også have essence. Næste havde jeg lige glemt. Okay, så vi bliver nødt til at lave en mob crusher først. Og så kan... hvordan... Ingen anelse... Højre klik. Okay, så hvis vi nu tager den her, putter ind i her nu. Boop. Og så putter ham her ind i. Så vil den her, den vil begynde at duplikere de her mobs her. Men den mangler noget, der hedder mob essence. Og for at få mob essence, vi tager lige den her med igen, fordi den skal vi bruge. Så skal vi have en mob crusher først. Den her. Så den render lige op og laver. Så prøver vi at sætte den op med en almindelig spawner.
Fordi når den slår noget ihjel, så genererer den nemlig mob essence. Det kan vi så putte ind i den der, og så burde vi kunne få wither skeletons fra den. Og så kan vi få en drop of evil, og så kan vi lave de rigtige spawner. Hvad er det, der siger den lyd? Hallo? Kan I høre det? Jeg glemte det. Der er et eller andet, der skyder efter mig. Er der et usynligt mob hernede? Eller, jeg ved ikke, hvad der er, der skyder efter mig. Der. Det lyder som Bliss eller sådan noget. Han ødelagde min hat. Okay, vi retreater herfra. Det der, det er for farligt. Væk. Okay. Okay, så vi kommer herned igen. Jeg håber, han Blissen, han er taget afsted. Jeg ved det ikke. Nu har jeg fået lavet den her mob Crusher. Så hvis nu stiller den... Det her, det var midten, ikke? Så hvis vi stiller den der... Det er rigtigt. Og den... Godt den her. Hvis vi siger show range, så har den ikke ret meget range her. Så der har jeg lavet nogle range add-ons. Så se, nu når den... Den når faktisk ud over det. Så den er lidt for stor, men det gør ikke noget. Så skal den her... Den skal have noget strøm. Boop. Den får ikke strøm. Hvorfor får den ikke strøm? Det er fordi, jeg ikke har bedt den ud om at outputte til den side sikkert. Output. Sådan. Så får den strøm. Okay. Så nu er den klar til at slå ting ihjel, der spawner herinde. Så har vi en fluid tank. Den kan vi stille her. Og så kan vi sige til den, at den skal spytte det der fluid essence ud. Men vi skal lige have ting til at spawne herinde først. Så vi gør lige... vi bliver nødt til at gøre sådan her. Fordi nu skal vi have ting til at spawne herinde. Og så lader jeg en være åben herhenne. Og så håber jeg, at vi så kan komme ind og ud af den her lille midlertidige mobfarm herinde. Okay? Så skal vi... jeg har også en kiste, fordi de der drops, der kommer fra den, de skal puttes ind et eller andet sted. Jeg tror, den kan finde ud af at spytte ud hertil. Det håber jeg. Men lad os prøve at sætte en spawner op herinde. Hvad skal vi tage? Blaze? Nej, tage Skeleton eller Enderman? Måske nogle Enderman, faktisk. Så. Det kunne måske være meget cool. Og så lige... Wow, chok! Jeg fik et chok, mand. Hold nu op, jeg fik for skrækket. Okay, undskyld. Jeg fik en mega pjosk. Okay, hvad gjorde den med tingene? Har den... Okay, så den skal spytte det der ud på bagsiden. Hvordan gør vi det? Mob drop output. Back. Okay. Kan den ikke... Det kan den ikke finde ud af, eller hvad? Nej, det ser ikke ud som... Men vi får fluid essence. Og det skal vi have til, at essence tank... Den skal vi have left. Sådan. Det gør overhovedet ingenting. Lad os prøve at se, hvis vi tager en af dem her. Og vi flytter den der. Og vi så sætter en der. Og vi tager tanken og sætter der. Vil du så extract pretty please? Yes. Se, så får vi essence over den her nu. Okay. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke tager de der ud. Det kan være, vi skal flytte den her. Hertil. Og så skal vi nok have en jeg har ikke nogen jeg har ikke nogen item conduits. Men nu får vi de her ting her. Så det er rigtig fedt. Okay. Yay, XP. Så skal vi bare have gjort det mere mørkt herinde. Det kan vi godt lige gøre. Så der kommer lidt flere af de der Ender Johnnies af gangen. Sådan, så den fakkel derovre. Der er sikkert stadigvæk lidt lyst herinde, fordi vi har for eksempel to fakler lige her, vi ikke behøver så her. Ja, det ser, det kommer lys igennem her. Men det gør ikke så meget. Den der, den bruger vi ikke endnu, fordi den har ikke, den har ikke noget essence. Hvor meget har vi nu? Nu har vi 400. Skal vi prøve at tage den her? Hvor røg den hen? Blev den samlet op af den her maskine, eller hvad? Nej. Hvor røg den hen? Hallo? Når den ligger der. Den kunne jeg ikke se. Godt, hvis jeg så stiller den der. Det er den, der lyser, okay? Kan jeg så bede den om at... Jeg kan forstå nok, at jeg kan bede den der om at push... Der. Og så bliver det pushet... Hvorfor kan den ikke... Skal den også have... Det kan være, den også skal have en fluid... En fluid ting. Det er meget muligt. Så hvis vi lige... gøre. Nej, vi gider ikke sætte den derop. Vi stiller den bare her om bagved. Den der. Stiller vi den der. Det lyser godt nok. Det er der ikke lige noget, jeg gør ved. Sådan. Og så siger vi
Extract. Så kommer det ind her. Undskyld. Og så burde vi sådan set kunne... Hør de skelettet. Fik vi noget fra den? Vi fik en drop of evil! Stop på maskinen. Stop. Okay. Så skal vi have den der væk. Hvor rører den hen nu? Jeg ved ikke, hvor den rører hen, når den... Når jeg popper den på den her måde. Hvor rører den hen? Blev den samlet op af den her? Ja, den er derinde. Okay, og vi fik et drop of evil. Vi fik noget kul. Det er altid godt. Og vi kan... Ej, undskyld. Og vi kan samle de der ting op nu. Så nu kan vi tage hjem. Og så kan vi lave de her. Med den her drop of evil kan vi lave vores spawners om til refurbished spawners. Det vil jeg lige arbejde på at sætte dem op dernede. Og så tror jeg, vi skal til at stoppe snart. Så har jeg fået lavet nogle item conduits her. Så hvis nu sætter den på der, så burde den kunne gå ind i den der og sige insert. Og hvad så herovre fra? Tag den, den tager ikke dem der endnu. Så siger vi extract always active. Hvad var det, jeg så extractede? Always active. Hvorfor går den ikke der ind i insert? Ja. Er der ikke items der? Det er fordi, vi skal sige den her. Jeg ved ikke, hvilken side der er, så vi tænder bare dem alle sammen. Og så ryger de herovre i. Godt nok, godt nok. Så kan vi nemlig tage den her ud nu. Jeg har gjort rummet højere, og så har gjort sådan, så når vi er herinde, så bliver det helt mørkt. Så hvis vi nu stiller den her herude, boop, og så vi bruger den der drop of evil på den, så får vi jo den her restrip. Så kan vi putte den ind. Vi skal nok have dem sådan ovenpå her. Always on. Så nu er det lige så langsomt, som man er almindelig. Og så er det, vi kan opgradere den med speed upgrade. Men der er vi ikke lige kommet til endnu. Så den lader vi lige være. Og den her mob duplicator, den skal vi nok ikke bruge lige nu. Hvor meget essence har vi? Jeg har sat op, så vi samler essence op herude. Ja, så kan vi sætte den der ind senere. Så kan vi så også tage skeleton og blaze, håber jeg. Havde jeg ikke også en creeper, den venter vi lige med, fordi hvis det går galt med en creeper spawner, så undskyld, så springer hele verden i luften jo. Så vi tager den der, boop, og så laver vi den om. Og det vil sige, at det her, det var en blaze spawner, den skal vi have herind. Vi skal lige have noget, det kan jeg ikke, mens jeg har den her. Når du har en spawner i dit inventory, så kan du ingenting gøre. Sådan. Vi skal lige have nogle blokke med ind, nemlig. Nu lader jeg selvfølgelig blive op i min base. Sådan. Og I hørte, der kom en enderman lige nu, så det var godt. Så hvis nu tager den der, så kan vi stille den her op. Det der, det var så blaze. Okay. Og så skal vi gøre det samme med skeleton spawneren. Den er herinde. Sådan. Så kan vi sætte den der. Og så kan vi lave den om. Sådan. Så skal vi lige ned og samle den op. Og der kom blazes, som I lige hørte. Det når ikke højt nok op. Okay. Okay, ja, så vi tager den her væk for nu. Så kan vi sætte den sidste her nedenunder. Sådan. Så havde vi nemlig den sidste her. Det var så skeletterne. Den kan vi sætte der. Og så skal vi lige ovenpå her. Og så skal vi sætte nogle blokke ovenpå, sådan så monsteren de ikke spawner ovenpå spawnerne, som vi så lige før. Det vil ikke være så godt, nemlig. Sådan, det der, det er godt nok. Okay. Væk med det der. Så har vi Enderman. Og når de så falder ned, som I kan se der, så... Så bliver de taget af den her, fordi den kan nå de tre nederste lag. I kan se her, de tre nederste lag kan nå med den her maskine. Hvis jeg lukker her ind til nu, så kan I se, at det bliver helt mørkt. Så det her, det er dark room nu. Og nu behøver jeg ikke være i nærheden. Jeg har selvfølgelig mit batteri hernede. Så nok kan der strøm hernede på et tidspunkt, fordi den vil bare stå og æde strømmen. Men nu får vi simpelthen alle de her ting her. Ender pearls, blaze rods. Vi er begyndt at få pile igen, som jeg mangler. Vi får XP. Plus, at essence her, det kan laves direkte om til XP ved hjælp af en maskine. Så
Jeg går lige lidt væk, fordi det larmer faktisk temmelig meget. Det sidste ting, vi lige skal gøre, inden vi stopper... Nej, det var ikke... Jeg skal til skoven. Jeg skal hjem til min base. Det her vil lige se, om jeg kan enchant noget af det her. Jeg har lavet sådan, så jeg kan lave den der enchanter setup ting. Den der enchanter fra... fra Ender.io. Den her. Fordi jeg har lavet Dark Steel. Så den kan jeg lave, men jeg vil lige se, om jeg ikke kan få... Se, det er unbreaking, det har vi ikke lyst til. Insight, nej tak. Hov, nej, ikke den igen. Sharpness, nu. Fordi jeg vil godt have et, looting 3. Så looting 3, hvad er det? Looting bow, hvis vi skal have en looting 3, så kan vi få den ved hjælp af Enderman Hat. Det kan godt være, at vi får det nede fra den der maskine dernede. Så skal vi i gang med noget... så skal vi have book and quill, det vil sige, at vi skal have noget ink sacks, nogle fjer og nogle bøger. Det vil sige, at jeg skal ud og skaffe nogle ting ud i verden. Jeg vil bare lige se, om jeg havde fået... om jeg kunne få noget godt. Nu har jeg jo 31 levels. Så lad os tage det der ud. Der har vi Wither Skeleton i den der sammen med mob. Den gemmer vi lige. Dem skal vi bruge, så vi kan få nogle Wither Skeleton skulls på et tidspunkt. Men lige for nu, der har vi ikke brug for det. Vi kan også godt putte dem der derinde i. Og en range add-on, det var til den der maskine, hvis jeg fik brug for det. Så jeg tror sådan set, det er det for i dag. Der er min mad. Jeg skal spise. Og så vil jeg bare arbejde en lille smule videre, tror jeg. Jeg søger mig af til. Så hvis I vil se med, så kan I gå over på twitch.tv/slash/dk. Der er også et link nede i videobeskrivelsen. Det vil jeg foreslå, hvis I har lyst til at kigge med. Men jeg vil stoppe for i dag. Mange tak, fordi I kiggede med. Jeg prøver at skynde mig igennem de her startting, vi har lavet en gang allerede. Så det håber jeg, I kan med. Pas rigtig godt på dig selv og din guldfisk, og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej!